Det er sådan, at vi skal lave noget promovering for Mini Bulldogs til Odense Ishockeyklub. Og derved skal vi så lave bare et koncept til noget app til de her børn. Og jeg vil bare lige fortælle jer, hvad den her app går ud på. Vi har lavet sådan en lille, det er en iPhone, hvor det starter med, at man logger ind. Og så er der en menu, hvor man kan starte spillet, se noget pointbalance og indstillinger og sådan noget. Og så kommer der sådan en gut her frem, som fortæller, hvad opgaven går ud på. For eksempel, du skal hjælpe os med at finde vores ishockeystav, og hvis ikke, så taber vi kampen med et eller andet. Ja. Og derfor skal det her barn så ud og finde det her objekt. Og det gør han via, at der er sådan et kort, hvor det fungerer på den måde, at man kan slide på skærmen, at der er en pil, som går hen til kameraet, hvor man så kan scanne den her QR-kode, hvor objektet er i. Ja. Og så kan man så også, man kan bestemme selv, hvor meget man vil starte frem og tilbage fra kortet og til QR-koden. Og så bagefter, så, når man har fundet objektet, så får du nogle point, og de her point kan du så samle sammen, og så kan man så gå ind og shoppe, og det vil sige, at du måske kan få en sodavand hen i ishockeyklubben, eller du kan spare nok point nok sammen til at få en kampbillet, eller et eller andet. Ja. Så derfor kan du så se dine præmier, og så kan du også gå ind og shoppe og blive mere motiveret til at gå ind og spille mere af det her spil. Så hvilke elementer synes I, der kunne fungere, og hvad kunne fungere mindre godt? Den med kortet, delen med kortet kunne måske være problematisk, men alt det andet, det virker til at være en god stabil app. På hvilken måde er kortet problematisk? Altså det er jo et kort, man skal følge, går jeg ud fra, ikke? Jo. Og hvor foregår det her henne? Sådan, er det hos dem ved Bulldogs eller hvad? Ja. Okay. Det er sådan, at de skal i hele den her ishockeyklub, der er der QR-koder omkring hele ishockeyhallen, så de kan komme rundt og se hele stedet og blive mere motiveret til selve ishockey. Det kunne godt fungere, hvis man nu havde nogle rundt omkring forskellige steder, så viste, at man skulle videre den her vej. Så man ikke kun bliver guidet selve appen, men der også er nogle fysiske tegn på, at man skal. Okay. Det har gjort lidt nemmere, men det er det eneste, jeg ser med mappet. Det er måske den, der kunne være lidt problematisk. Ja. Hvis man ikke kender stedet, og samtidig følger et map, og man er ny på området, så er det som regel rimelig svært. Man går måske forkert på gangen. Ja. Så guide dem lidt mere. Okay. Hvad synes du? Jeg tænkte lige, om I har en målgruppe, I går efter, eller? Ja, altså 5 plus. 5 plus. Men altså, jeg synes, det virker gennemtænkt, det I ligesom har idéer. Men jeg er også enig med en masse af det med kortet, det kunne måske være lidt en udfordring. Okay. Og hvad synes I om slide-effekten? Godt fungerer. Ja. Med QR-koder, det er også okay. Det virker rimelig godt. Så. Okay. Og tror du også, at appen vil kunne fungere som et undervisningsremiddel i folkeskolerne, og eventuelt et fag, det kunne være relevant i? Det kan godt virke, og jeg ved for eksempel museer, de bruger QR-koder og andre ting, til at man kan få noget at vide om den udstilling, man nu står ved for eksempel. Det er jo virkelig alt det, som I er i gang med at lave her. Så det kan sagtens virke. Jeg ved ikke, hvilket fag, at det kunne, hvor det kunne virke, men det kan helt klart virke. Okay. Er det også det samme, du har sige? Ja. Yeah. Og tror jeg også, at appen vil kunne fungere som noget familiearrangement, og hvorfor? Det tror jeg. Jeg tror, det vil være sjovt at gå med sin familie og følge det her kort på sin telefon. Ja, man gør det jo sådan til en lille leg. Ja, det gør det. Ja. Og tror I, at det vil blive for uoverskueligt for børnene, hvis man indførte nogle andre aktiviteter i appen, såsom at der kommer et lille puslespil frem, eller nogle labyrinter, man skal gennemføre, før man kan gå videre til næste QR-kode, som en form for mini-udfordring for børnene? Ja, en mini-quiz måske, eller ja. Vil det blive for uoverskueligt for børnene til at blive motiveret? Måske ikke. Altså, hvis det er den, der løber rundt med telefonen, tænker jeg, så tror jeg allerede, at de har det meget sjovt med at finde vej, med at følge mappet. Ja. Jeg tror også, hvis man er sådan nede ved 5 år, som I sagde, så tror jeg godt, det kan blive lidt for meget, de skal fokusere på. Ja. Jeg tror, man skal være lidt begrænset. Ja. Og synes I, at appen er børnevenlig?
lige det jeg så af de her mockups, eller det er skitset der, ikke? Det ser ud til at være overskueligt, det synes jeg. Og med slide-effekten, så bliver det mere overskueligt. Så. Ja. Synes I, at appen er brugbar lige til, og hvilke ting kan vi sådan gøre bedre ud over kortet? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte, at det er lige så, hvilket til I havde de ting med, som man normalt har med en app. Et login og et introduktion dertil. Og så navigationen, altså selve kortet, man spiller. Så det virker til at være en god app. Okay. Det var de spørgsmål. Tak for det. Hvilke elementer synes du, der fungerer godt og mindre godt? Altså, jeg kan godt lide det med konceptet af, at de skal finde et eller andet, men lige det, der har hørt nu, det der QR-kode, der bliver jeg lidt forvirret, fordi hvad er den QR-kode til scanne? Ja. Altså, hvilken QR-kode de skal scanne? Ja, om hvor det er henne på kortet, altså om kortet det altså selve kortet er banen, eller hvad skal jeg sige, virkeligheden, eller om det er noget sådan fiktivt. Ja, altså det er jo sådan, at alle de her QR-koder befinder sig et sted, og det er ved ishockeyhallen, så børnene bevæger sig mere rundt i hele hallen for at kunne få en større oplevelse ud af det. Ja. Og så skal de så finde objekterne via QR-koderne. Ja, men så kortet, det er så, hvad skal jeg sige, kortet er selve ishockeybanen, som sådan, eller det er fiktivt. Hele hallen, kan man sige. Ja, men det er mere kortet, altså det du slider på, altså det ene, det er jo kortet med kortet over ishockeybanen, og så den anden, det er jo lidt sådan en kamera. Ja, så kan vi godt se på det. Ja, og hvad synes du om slide-effekten? Altså det synes jeg er fint nok, men det kan nok være lidt problematisk, hvis man sådan skal lige pludselig frem og tilbage hurtigt, så skal de til at kigge på kortet, og så skal de finde ud af, om det er på kortet, om det der. Ja, okay. Og tror du, appen vil fungere som noget undervisningsmateriale i folkeskolerne, og i hvilke fag det kunne være relevant i? Altså hvis man ændrede på selve temaet med ishockey, så tror jeg godt, det kan bruges som et eller andet. For eksempel, der var et eller andet med undervisning til for eksempel museer, hvor de også bruger sådan nærmest en kamera, som den der, og så skal de så finde rundt på et museum. Så ja, det tror jeg, det godt kan bruges i undervisningen. Ja. Og tror du, appen vil fungere som noget familiearrangement, og hvorfor? Det kan det vel godt, hvis man bliver informeret om det fra starten af, altså fra hvis for eksempel der er snart en plakat eller et eller andet, og så hvor de kan scanne QR-koden og få appen, så tror jeg godt, det vil blive. Ja. Tror du, det vil blive for uoverskueligt for børnene, hvis vi inkluderer nogle andre aktiviteter i appen, såsom at der kommer et lille puslespil frem, eller et labyrint, som de skal lave, før de kan gå videre til næste objekt, de skal finde? Jeg tror, det bliver lidt for kompliceret for dem. Det kommer an på aldersgruppen, også henvenderne til. Ja. Så hvis det er for yngre børn, så tror jeg, det vil blive for kompliceret med for mange opgaver på én gang. Okay. At det skal mere forholde sig til simple opgaver. Ja. Synes du, appen er børnevenlig? Det lyder til at være meget børnevenligt, ja. Okay. Og synes du, appen er brugbar og lige til, og hvilke ting kan man gøre Altså, bedre? de skal nok have en voksen til sådan at oprette, selve appen på. Men lige så snart, at de får appen til at køre, så tror jeg, det er børnevenligt. Ja. Ja, men super.